Bliv sponsor, det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Bliv set og hørt med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV. Hermed erklærer banen indhvilet og held og lykke fremad. Må jeg klippe? Er det i orden? Så smutter den. Løgumkloster var en kold vinterdag skueplads for indvielsen af den nye kunststofsgræsplæne. Kommunalbestyrelsen med Stig Bæk Andersen som ankermand var også på pletten, da kommunalbestyrelsen skulle spille en venskabskamp mod det øvede mandskab fra Signe. Det var en smuk dag og en indvielse, hvor den nye bane viste sin værdi på mange måder til stor glæde for de mange sportsudøvere. Tønder Nær TV var også med på sidelinjen og ønsker tillykke med den nye fodboldsbane. Jeg mener, I skal ikke gøre noget. Så kommer jeg ind i byrådet hernede. Ja. Putstraf. Hvad? Putstraf. Nej. Jo. Ja, en halv mål, og den gælder jo næsten. Det er jo tæt over. Det er ingenting imod. Det godt, du kommer med. Jo, jeg tror, han kommer derned. Nu har vi rygvind, og har vi ændret taktik, eller er det bare ja, vi kører 3 mand om midtbanen. Ja, 2 i forsvar. Jamen, som, du må jo lige dirigere det inden. Jeg forsøger, men så begynder jeg coach at råbe noget andet. Det har vi ikke lige her. Så trækker jeg mig tilbage der. Men René, du kan vel både løbe og snakke? Savt. René, kan du... Fordi det er som om, du står lidt stille der. René, kan du ikke leve op til dit navn? Jo, men han slår mindst 3 mål i den her kamp. Også det kæmpe frispark, de lavede målen deroppe. Ja, det var tydeligt. Har det ikke været en ugebane, så har vi fået en med nu. Ja, og Bo, du skulle have frispark igen. Ja, det tror jeg faktisk, jeg skulle, for havde det været en håndboldkamp, så havde han været bordet inde i feltet. Han fløjt han allerede. Held og lykke med. Jo, tak. Ja, igen. Det var kun 5 minutter. Hvor var det gammel med bil? Ja, 4. Nej. Jo. Det er samme. Lars, det må lige forklare, hvordan kan du få det? Ja, hvordan kan du få det? Det er kun, man løber i dag. Ja, det er kun, når man har muskler. Nå, det var bare lidt sammen med det her. Og ikke komme for land. Og hvis vi har bullet, bare prøv til at holde lidt. Vi får noget lige nu igen. Hvordan blev du? Har du været inde, Kurt? Har du været inde? Ja, med sort. Ja, jeg var bare lige over. Tag med ham. Satan! Det er rigtig nok. Jeg lagt tid med den der hue der, du har fået. Oj! Ej! Bjarne! Jeg gør det med. Ja, det er godt, men det kommer igen. Det blå trøje over, hvis du skal Det er den anden ned, Børge. Wait, Bjarne! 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 4 mod 3 nu, kom! Kom, Finn. Ja da!
Jeg viser nogle detaljer, så kan jeg mærke at få en kontakt. Jeg skal lige vise, at jeg er på havnen. Hvor mange mål scorer du? Ja, den er nu tværet. Er klokken 1:30? I er der frys i her uge. Jo, det er den. Så godt og vel. Jamen, jeg tror, jeg har gjort her. Jeg vil gerne og Tønder Kommunes vegne, der er det bare en glæde at kunne få lov til at indvie kunstgræsbanen her i Løgumkloster. For cirka 1,5 år siden, der blev lavet nogle konkrete tiltag for at få etableret den her bane. En sag, som startede som lidt af en konflikt mellem Tønder Kommune og Signe. Det har jo så endt i nu, kan man sige, næsten et lykkeligt ægteskab. Vi har i samarbejde lavet et projekt, som i dag vi ser resultat af. Og det er jo helt perfekt vejr, vi har til at skulle indvie en kunstgræsbane. Vi kan jo se de andre baner. De er alle sammen hvide i dag. Den her, den er klart grøn. Så græs er grøn i Løgumkloster i dag. En af Kultur- og Fritidsudvalgets målsætninger, det er succes og samarbejde, eller samarbejde og succes. Det her projekt lever til fuld op til de kriterier. Ved samarbejde mellem de aktører, der er her i Løgumkloster, altså Signe, klosterhallerne og så Tønder Kommune, der er det lykkedes at få etableret det her super projekt. Den her bane, den er endnu et tegn over, at vi i Tønder Kommune har rigtig mange gode faciliteter. Og at vi hele tiden skal sørge for, at vi kan være med faciliteter, der svarer til tiden. Der er nogen, der vil sige, hvad skal vi med 2 kunstgræsbaner i Tønder Kommune? Vi har en i Skærbæk også. Nu har vi en her i Løgumkloster. Jeg tror, at det er ikke den sidste. Jeg tror, det er tiden frem. Fordi hvis man spiller fodbold, så gør man stort set det hele år rundt. Og hvis vi skal kunne, også som turistkommune, kunne tiltrække stævner, træningslejre fra andre steder, så er det vigtigt, at de også kan komme ud og spille fodbold over en kunstgræsbane. Har der været nogen her over træningslejre lige nu, og skulle spille over de andre baner, vi har rundt omkring, så kan vi sige, at det har været problematisk. Så vil de nok ikke komme næste år igen. Så selvom det er en kold dag i dag, så er jeg helt sikker over, at det her det vil være med til at skabe både glæde og varme for de institutioner og haller, som her i området bruger det her. Det hele anlæg med banen, lys og hegn, det har kostet lidt over 3 millioner kroner. Og langt den største del det er fremkommet ved, at Signe og Tønder Kommune har lavet en aftale, hvor begge parter bidrager til anlæg og driften. LAG Tønder har også støttet det her projekt, cirka med 0,5 million kroner. Og en af begrundelserne til, at man vil støtte det her projekt, det var, at det til fuld lever op til de målsætninger, der er i LAG. Der er nemlig 2 målsætninger, som man skal indfri, eller i hvert fald den ene af dem. Men det her projekt, det lever til fuld op til begge. Den ene målsætning, det er, at det skal være med til at bibeholde eller skabe flere arbejdspladser. Vi kan jo sige, at med det her projekt, der er vi med til at sikre, at Signe kan stadigvæk og fortsat tiltrække unge mennesker, der vil dyrke deres eliteidræt. Og dermed så vil det også være basis for, at man kan have lærerstillinger, og det andet personale vil være med en efterskole. Det samme er der for Løgumklosterhallerne, som jeg har været inde over tidligere. Så vil det også være vigtigt for dem, at de får at kunne udleje til træningslejre, at de også kan tilbyde faciliteter som det her. Det andet, det er i LAGs målsætning, at det skal skabe gode levevilkår for befolkningen i landområder. Det her det er også med til at skabe gode levevilkår for de klubber, som kan benytte den her bane fremadrettet. Så jeg kan kun sige, at det er rene vindere i det her. Der er ingen tabere. Vi havde en kamp herinde, der tabte kommunen fik et lille nederlag til Signe. Men det kan vi leve med, når vi kan lave sådan nogle sejre som det her i samarbejde. Så jeg vil sige tillykke til fodbolden i Løgumkloster. Tillykke til Løgumklosterhallerne. Tillykke til sportsefterskolen Signe.
Tillykke til alle fodboldklubber i Tønder Kommune, som også får mulighed for at bruge det her. Og tillykke til alle borgerne i Tønder Kommune med, at vi har endnu et flagskib til vores fritidsaktiviteter. Hermed erklærer banen indhvilet, og held og lykke fremad. Må jeg klippe? Er det i orden? Så smutter den. Afslutningsvis så vil jeg overrække til banen her det synlige bevis over, at LRG har støttet det her projekt med 500.000 kroner. Og det skal sættes op i forbindelse med projektet her. Ikke op over en lysmaste i top, men et sted, så dem der kommer her, de kan se, at det er et af LAGs støttede projekter i Tønder Kommune. Så jeg vil give dig, Claus, det her, så må du tage hånd for, at det bliver sat op over et tidspunkt. Det bliver jo ikke ved i dag, men vi vil gerne kunne se det herude, når vi kommer. Ja. Værsgo. Ja, tak for det. Tillykke med det. Tak. Værsgo. Tak for det. Selv tak. Er det rigtigt, det er en kop kaffe også? Det er det også, ja. Tror du ikke noget af dem, der kommer her? Nå, okay. Som, Tak. som er blevet givet. Jeg tror, de er cyklet derhjemme. Og hvem filmer du så for? Sådan net. Ja. Nå. Har du fundet? Jeg har fundet. Du har lige skænket op til mig. Men det var måske til... Hvordan var det at spille på den her specielle græsbane? Jamen, det var da en oplevelse. Man kan få lov til ligesom at forsøge at spille på noget hele året rundt. Ikke? Lidt specielt i dag, fordi det lige lavede lidt sne og var lidt glat og sådan noget, men ellers var det rigtig godt. Jamen, det har været et rigtig godt projekt, og vi er da rigtig glade for, at vi har fået sådan en bane etableret, til vi har 2 i vores kommune nu. Specielt lige her i Løgum Kloster, hvor vi har en sportsefterskole. Det er en rigtig godt placeret, så det er en god ting. Hvordan var det som politiker at være med til at bevilge den her kunststofsbane, og så at komme ud og afprøve den? Jamen, det er godt at være med til at bevilge nogle ting, og så selv at komme ud og få afprøvet det. Nu processen omkring det var jeg lidt imod, men som sådan er jeg ikke imod kunstgræsbaner. Det er rigtig godt. Så det var egentlig sjovt at få lov til at prøve det. Nu har jeg prøvet den her i Skærbæk også som fodboldspiller. Men det er altid rart at komme ud og også møde mennesker. Så jeg synes, det var et rigtig godt initiativ. Jamen, som politiker så er det altid rart at være med til at bevilge penge til nogle gode projekter, så det er vi rigtig glade for. Det er vi også stolte over, at vi kan være med til at give et løft i vores kommune. Hvordan det så har været at spille under her, det må jeg så sige, i sådan en vinterdag som i dag, det har der været en oplevelse. Det var selvfølgelig et stærkt team, vi var op imod, men jeg må sige, at en positiv overrasker over mine kollegaer i kommunalbestyrelsen, at de gjorde den indsats, som de gjorde. Jo, men altså, det er jo altid sådan, at det er en hård prioritering, hver gang vi skal prioritere økonomi til kultur- og fritidsting, og især også kunststofbane, fordi det er en begrænset brugerbaggrund til det. Men vi kunne jo se i dag, at det var en rigtig fornøjelse at få den i gang, og den her udgør en forskel i forhold til, hvad man ellers kunne tilbyde både de unge på sine, men også fodboldspillere generelt i den her kommune. Og der kunne vi se, at selvom sneen den står i drive lige ved siden af, så kunne man rigtig godt træne fodbold på en grøn, nylagt kunstbane, så det var rigtig dejligt at se. Og så havde vi også fornøjelsen som politikere og ligesom lege med i sportens glæder og spille med, selvom sejren den ikke lige nåede at indfinde sig, men vi havde da fornøjelsen ved at være med. Og mærke, at den var rigtig dejlig at spille på. Ingen tvivl om det. Jo, men det synes jeg, det er jo spændende. Det er altid spændende at se det, hvad skal man sige, i realiteten. Det, som man er med til på tegninger og papir og bevilge penge til, og så se det fysisk udført, så man kan se, jamen, det er pengene er gået til. Vi har jo som politikere mange gange sager, hvor vi bevilger penge, men vi ser måske ikke lige, hvad er resultatet. Og i det her tilfælde, der har vi kunne se resultatet i dag, og det har været en succes. Hvad med dig selv som målmand? Hvordan gik det? Jamen, det er jo svært at ligesom at komme med nogle store forklaringer om, hvordan det gik. Det kom en del mål ind. Det kunne komme rigtig mange flere ind, vil jeg så sige. En gang imellem så ramte de mig, så der var jeg da lidt heldig. Men det er der ingen tvivl om, at det var da en sjov oplevelse, men det er måske lige der min fremtidige karriere ligger. Jamen, jeg synes, at vi leverede en god holdindsats. Det blev kæmpet, men vi må nok erkende, at vi var oppe imod nogen, som har spillet lidt højere, og vi skulle måske have været i træningslejr, men jeg synes generelt, vi kæmpede med det, vi havde.
Så egentlig, egentlig okay indsats. Jeg kunne se, at kommunens borgmester var også med. Jo, men han er jo altid klar til at stille op, når det gælder nogle sportslige ting. Selvom på grund af en lille fibersprængning, så var han ikke med særlig lang tid, men han nåede der at prøve banen og spille med. Det er jeg rigtig glad for. Du har fået et kælenavn, der hedder Messi. Hvad ligger der egentlig bag det? Ja, men jeg tror, det er min udvalgsformand, Stig Bæk Andersen, som har været ude og udtalt sig til avisen, at jeg er som Messi. Hvor så han har det fra, det ved jeg ikke, men det er der stort, der skal op til det navn. Om det så lige lykkes, det skal andre svare på. Det kan jo jeg, der kan svare på det, men det er sådan lidt, startede lidt sjov en joke, og det kom så åbenbart i avisen. Nu er jeg egentlig helt selv vidst det, men sjov nok, og det er så blevet lidt joke, du er, og ja, det er godt nok. Hvordan ser du på med hensyn til det offentlige og private samarbejde? Jamen, jeg synes, det her projekt her i Løgumkloster, det viser, at det er rigtig godt, at vi som offentlig og privat går sammen og løfter projekter op på et niveau, der er højere end en af os kunne løfte særskilt. Så jeg synes, det har været en succeshistorie, det her, at vi har fået en kunstgræsbane op, og som bliver næsten fuldt belagt fra dag 1, fordi det er en privat investor, som har en stor forbrug allerede fra dag 1, og så har vi offentlig en mulighed for at gå ind og tilbyde bedre forhold til vores lokale fodboldklubber. Så det har været en succes. Jeg hedder René Jacobsen, jeg er forstander for Sportsefterskolen Signe. Og Sportsefterskolen Signe, det er jo, altså som navnet det siger, der handler det om sport. Vi har 6 forskellige sportslinjer, det vil sige, at man er meget dedikeret til den idræt eller den sport, man dyrker. Og en af dem er altså fodbold, hvor vi jo så i dag her er ude for at indvie vores nye, sammen med kommunen, byggede kunstgræsbane. Men vi er en skole, som efterskole, der har 200 elever, og som både kører med et meget højt bogligt niveau og med alle de sociale aktiviteter, som en efterskole skal have, og så et sportsligt niveau, som ligger pænt højt også. Jeg har samarbejdet med kommunen omkring etablering af den her dejlige kunststofgræsbane. Hvordan har det været? Jamen, det har været så godt som eksemplarisk. Vi har haft et langt forløb i over 1,5 år i at finde ud af, hvordan vi skulle gøre det her. Og så har vi fundet ud af en deling økonomisk omkring det, og vi prøver så sammen med klosterhallerne heroppe at lave hele administrationsdelen, sådan så vi får god udlejning, sådan så alle klubberne kan komme ind og få brugt banen, og sådan så vi som skole har en mulighed for at få et fast træningssted hver eneste dag hele året rundt. Og det ser jo allerede ud til i dag med det vejr, vi har haft i dag og i nat, at det fungerer. Er der nogle fordele ved sådan en kunststofgræsplæne? Jamen, fordelen er jo, at vi netop kan bruge den året rundt. At vi ikke skal ud i, og der er jo ikke ukrudt og alt det der. Vi skal ikke ud og slå græsset hele tiden. I dag, når det har sneet, som det er, så skal vi lige ud og have faret banerne af. Men ellers så er det jo en bane, som kan bruges dagligt, uanset vejr og vind. Og det er den kæmpe store fordel ved det. Hvordan er procedurerne for andre idrætsforeninger og klubber med hensyn til at benytte banen? Jamen, det er jo en bane, som vi har etableret sammen med kommunen, og det vil sige, at alle de foreninger og klubber, der ligger inde i kommunen, har også en mulighed for at få træningstider herude. De skal sådan set bare henvende sig ud til klosterhallerne eller ud til os på Signe, og så får vi etableret nogle tidspunkter, hvor træningen den kan foregå. Og det er allerede sat i gang. Så jeg kan fortælle, at der er flere af de små klubber også, der er ude og har træningstider herude også. Hvordan ser det ud med samarbejdet omkring Tønderhallerne og de fremtidsmuligheder, der ligger i det regi? Jamen, det er en kæmpe mulighed nu i den næste fase omkring Tønderhallerne, at de både private, men også de offentlige og også interesseorganisationer i Tønder, de melder sig over banen og gør deres indspark til hele processen omkring Tønderhallerne. Der er virkelig en mulighed for at få sat fingeraftryk på, hvad der skal ske der. Så der er ikke noget, der er udelukket, så alle har mulighed for at melde ind nu, og så kommer udvælgelsesfasen. Så til de institutioner og interesseorganisationer, der er i Tønder, der er der kun en opfordring, det er at frem i skoen og så være med til at komme med idéer til, hvad det kan være dernede. Kunne der så være tale om en revanchekamp på et senere tidspunkt? Ja, det kunne da egentlig være helt spændende, så vil jeg bare lige opfordre til, at vi går i lidt træningslejr inde, så kunne det da være rigtig spændende at få lov til at lave en revanchekamp på et senere tidspunkt, ja. Jamen, revanche, det tror jeg da gerne, vi vil have med Signe. Så lægger vi en lidt anden taktik, og så tror jeg, så får vi spillet i Tønder
eller et andet sted. Vi var lidt udsat for, at vi var under pres fra dommer og tilskuere, at vi var typisk på udebane her. Ja, det kunne man da sagtens. Det var der noget, det kunne sagtens se en idé i. Så det må vi have arbejdet lidt på. Bliv sponsor, det betaler sig. Støt dig selv og dit lokale område. Bliv set og hørt med over 600.000 mulige tv-serier. Derfor støt Tønder Nær TV.